Så er vi altså hopper ned. Jeg skal lige fylde dunken op, så hopper vi op og finder et løbbånd. Så jeg tænker lige, jeg fylder den op nu. I dag der står den på 4 gange 9 minutter i 3.30. Christine er også oppe, hun skal løbe en time og et kvarter. Så prøv lige at se, om vi kan finde hende her. Jeg fandt Christine, simpelthen. Der står hun. Jeg tager det løbbånd, der står lige der. Så det er planen. Jeg tror ikke, jeg kommer til at filme så meget, for der er rimelig mange hopper. Man må egentlig ikke filme. Jeg har også fået en lille skal ud for det. Så jeg tror bare, vi tjekker ind, måske imellem passende, ligesom vi gjorde sidst. Men jeg kommer til at stå på 0,5% og så ellers bare 33. Det er planen. Det kommer til at tage en time og et kvarter. Det er ligesom Christine, så kommer til at passe skide godt, tænker jeg. Så er det jo opvarmning. Det var de første 9 minutter. Så er der 3 tilbage. Og som I kan se, så ligger de på lige omkring 33. Så far så godt. Og der er så 1 minuts pause, vi starter igen om 30 sekunder. Så en meget kort pause, men det var også derfor, vi prøvede at få nogle længere ture ind, så det simulerer lidt dag, så temperatur. Intervallerne i tirsdags skulle også have været hurtigere, men startede konservativt ud. Og nu skal vi i gang igen. Så er nummer 2 i minutter. Så er der 1 minuts pause igen. Og så kører vi lige nu. Går det fint, vil jeg sige. Det er ikke hårdt. Jeg tror pulsen ligger omkring 159-160. Så det er ikke hårdt overhovedet. Regner med den sidste. Måske bliver lidt hård. Men nu ser vi. 30 sekunder. Så løber vi igen, så jeg kan lige gå og tage en tår. Det var nummer 3. Så er der en tilbage. Pulsen nåede lige op på 161. Så jeg kan godt mærke, at den stiger lidt. Men det er stadig ingenting. Altså, det er ret nemt. Vil jeg sige. Jeg har drukket lidt for meget det her stads, fordi de smager meget godt. Så jeg skal tisse lidt. Det er ikke helt optimalt, men jeg tænker, det går. Nu er 9 minutter tilbage, så er vi færdige. Og så har jeg kvarters afjog. Og 10-20 sekunder, så kører vi igen. Så bliver vi færdige. Nogle gange, når man røg løber, så får man sved. Det røg vi os selv. Så har vi kvarter savjok. Jeg tror, det bliver 10 minutter. Jeg tror, jeg gider mere. Vi har også løbet 13,7, så stopper vi på 15,5-ish. Så det må være helt fint. Så kan det være, at jeg kan nå at tage en video af Christine. Nu må vi se, om hun stopper før tid også. Ligesom mig, eller det kun er mig, der har svans. Nå, vi tjekker lige ind, når jeg er færdig. Så blev vi færdige. Det blev til 16 km alt i alt. På en time og en time og tre. Så det er sådan set, jeg er fint tilfreds, vil jeg sige. Nu skal jeg bade. Christine mangler stadig 10 minutter, før hun er færdig. Så jeg kan lige nå at drikke resten af den her. I bad og tage tøj på, så kan jeg egentlig nå at komme op lige og sidde 5 sekunder. Så kan jeg starte med at redigere videoen her. Nå, uanset hvad, så håber jeg lige bad. Det skarpe øje kan jo nok godt se, at vi ikke løb en time og et kvarter. Jeg gad simpelthen ikke mere til sidst, så jeg kortede den lige lidt før. 2 minutter, så er Christine færdig, så er vi på vej hjem. Men så lige mens jeg husker, at jeg et billede af selve træningen med fart og sådan noget. Så jeg tænker bare, at vi siger farvel, når vi kommer ind. Med nærmere eftertanke, så skal vi egentlig bare hjem og lave mad. Og spise, så der sker ikke mere spændende, så jeg tænker bare, at vi runder den af. Det var lidt kort træningsdag på, men det blev også skubbet lidt, Christine, ja, vi skulle også lige have en lille lur, så det spillede nok også ind midt i det hele, men uanset hvad, så tusind tak, fordi I så med. Selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi i morgen til heldigvis en rolig tur. Hej. Jeg har ikke lige så meget strøm på, 17%, så jeg tror, vi tjekker ind imellem. Jeg er hver 2.000 meter, så vi ser, hvordan mit ansigt bliver
hvordan det ser mere og mere hårdt ud. Så tjekker vi selvfølgelig lige ind til sidst. Det tror jeg godt lige, jeg har strøm til.